Georg Brandes Plads, Parkmuseerne, den 1. oktober 2019, der kører kl. 6.02, kørelinje 185 mod Klampenborg Station, kl. 6.02, kørelinje 6A mod Buddinge Station, kl. 6.04, kørelinje 26 mod Valby Ålholms Plads. Kl. 6.04 kørelinje 42 mod Nørreport Station. Kl. 6.06 kørelinje 184 mod Holte Station. Kl. 6.05 kørelinje 6A mod Nørreport Station. Kl. 6.06 kørelinje 184 mod Holte Station. Kl. 6.06 kørelinje 6A mod Rødovrehallen. Kl. 6.07 kørelinje 184 mod Nørreport Station. Kl. 6.09 kørelinje 26 mod færgeterminal Sønder Frihavn. Kl. 6.13 kørelinje 42 mod Ballerup Station. Klokken 6.20 kørelinje 23 mod Valby Station. Klokken 6.25 kørelinje 23 mod Klampenborg Station. Klokken 6.29 kørelinje 185 mod Nørreport Station. Kl. 6.43 kørelinje 6A mod Emdrup Torv. Klokken 6.44 kørelinje 42 mod Emdrup Torv. Klokken 7.01 kørelinje 26 mod Langeline. Klokken 23.44 kørelinje 23 mod Mosers Plads. Klokken 23.52 kørelinje 23 mod Svendemøllen Station. Klokken 18 kørelinje 42 mod Gladsaxe Trafikplads.